med lidt jonglering. Hvis ikke man er så god til det, så kan man lige lade bolden følge med her. Således. Så det er hjemmeplejen, er det over? Er der en håndværker til stede? Nej, det må sgu være Carsten, der er den mest værdige her. Så er det en rigtig synd? Ja. Det kan hverken bøjes eller slå knude på. Så det er jo forbudt for børn, ikke? Det må man kun lave, hvis man ved, hvordan man skal gøre, ikke? Det kan jeg godt finde ud af. Det skal jeg lige lære bagefter. Var det ikke dig, der skulle gøre det? Nej, det var det så ikke. Jo. Er du klar, Philip? Jeg skal lige have flyttet den fingre her. Der er en, der har skruet tågen af. Nej. Det var ligesom skyde den vej der. Det er også forbudt for børn. Når man skal arbejde med ild, så skal man jo huske at vaske sig. Sådan er det jo på alle arbejdspladser. Så skal du lige om på den anden side. I det her GT er ekstra bedre om på den anden side. Så man skal jo lige vaske sig godt på armene. Og hvis der er nogle af damerne, der har glemt at få barberet benene til festen her, så er det også ganske fantastisk at lige tage hårene der. Så skal man lige have vasket munden. Det skal man. Det smager godt. Det smager altså godt, det der i den her. Der er jo smage ordentligt på det. Du skulle arbejde lidt mere, Mariette. Jeg synes, der er lidt for mange år. Der er så børn til stede. Det tager lidt tid for mig. Så. Nej.
det var Nicolaj. Nu bliver grisen færdig. Prøv lige, er der ikke, jeg har hørt, at du har lidt i rumpen, er det ikke rigtigt? Skal du bare se her? Fordi det er jeg nemlig også. Det har jeg også siger, så det var noget. Skal du se, Philip? Det er også kun for voksne, Philip. Ja. Ej, for